der kommer I så ikke? Nej, der kommer vi så ikke, men nu har vi så også alle hendes plads sådan. Og det har jeg også skrevet for længe siden. Fordi han faktisk først havde skrevet, at der var samling der. Men fordi vi skal faktisk til konfirmation både fredag og lørdag, ikke? Jeg kan godt forstå, at I gør yderligere også ekstra på det. Ja, det gør vi. Altså, så vi kan jo heller ikke komme til Riders. Altså, nu har de så også lige været afsted 14 dage, så Camilla, det er jo den tredje weekend, hun går nu her, ikke? Også, hun går bare bedre tåle, end Queen kan, ikke? Altså den røde der, ikke? Altså hun skal også, hende der skal gå nationsspring. Så man bliver nødt til at tænke sig. ja, altså hun skal bare have lidt mere på. Camilla skal også falde på, ikke? Men ja. Wow, good. Hun har også ikke kommet på YouTube, fordi hun ikke med vandet i går. Ja, hvad? Tina har ikke fundet vand på Camilla før. Men jeg så det ikke. Hvad var det da? Jamen hun bremsede da lige her. Hun skulle da i hvert fald lige gå over lidt i kaldt vand. Hun gik bare frem og tilbage med hende, og det var lidt inden hun gik til at gå ned i vandet og gå over vandet. Og så tog den med ned i vandet? Ja, det gjorde hun. Altså hun gik simpelthen med. Maria gik med den ind igennem vandet. Okay. Og da hun så havde fået den over, så hun skulle lidt overtage den. Good. Good riding, Camilla. Very good. Little bit of easy canter, light seat. Give a little bit stretch there, a little bit longer range. Good. Maria ved siden af, og lige Good job. hun bare over. Så kan jeg have sådan en pind, jeg kan holde den på, så det kan være... And a good transition, and we have to talk him a little bit long and low. I think what was absolutely super this time was the line here. That couldn't be better. Also, the riding to the red white oxen really had the right impulsion. Little bit to number 2 was the same as to the red oxen the last line. That was the only part I would say you could have had a bit more in front of you to number 2. But otherwise, I think he jumped nearly better now than he was. Så der var lige et lille stykke. Der var desværre ikke det, hvor Marie løb også. Det nåede hun ikke.